Hej alle sammen, det her er mig, og det her det er mig. Det her det er Sina, og jeg hedder Stina. Nej, Tina. Stina, hvad? Jeg kan ikke huske, hvad jeg hedder. Men det er enten Stina eller Tina. Okay. Får du lige undgående til at tisse? Ja. Vi er bedste veninder forever, og det har været i 2 år. Og vi har kendt hinanden i 3 år. Godt. I siger tak for info derude, det ved jeg godt. Vi kan lige sende dig, men ikke lige så meget som Taylor Swift og Jessica Alba. Kan jeg lide Taylor Swift? Det ved jeg ikke, men du kan lide Justin Bieber. Nej, kan jeg. Hold nu mund. Jeg kan ikke lide... Hvad for en drengesanger kan du så lide? Jeg ved ikke. Hvad er det langt fra One Direction? Godt. Den eneste drengesanger, jeg kan lide, det er Grayson James. Han er god. Nå, lad os prøve at Dig Down Deeper. Ja, Dig Down Deeper. så begynder vi. Kan du huske den? Ja, det når jeg. You can watch your garden grow.